Hvad siger du til minister? Nej, har du en vittighed? Jo, det har jeg faktisk. Ved du hvorfor det er, at... Ved du hvorfor det er, jordmor, hun altid hun varmer vand til en fødsel? Nej. Jamen det er fordi, hvis et barn er dødfødt, så kan det altid koge suppe på lortet. Har du flere, eller hvad? Peter Slot. Peter Slet. Peter Slet? Ja. Kom, mand. Har du flere? Ej, jeg kan godt et par stykker, men... Jeg vil godt lige have en mere, Hvordan redder man nier fra dugtene? Jeg ved sgu ikke. Fjerner foden fra hans hoved. Og hvad er den sidste? Jo. Jeg synes faktisk ikke, man kan tillade sig at gå grin med jøderne under verdenskrig. Hvorfor? Jamen, det er fordi min morfar, han døde faktisk selv under 2. verdenskrig. Nå, hvad skete der med ham? Han faldt ned fra vagtårn. Så kommer man aller sidste. Du har en mere, det ved jeg. Hey! Jeg kan godt nogle flere, men de... Ej, men kom lige med en mere. Jo, okay. Der var på et tidspunkt... Der var det jo så... Sulaima, hun boede i stueetagen. Ja? Mufasa, han boede på første sal. Ahmed, han boede på anden sal. Det er ikke for noget, men du er bare en minister, altså. Nå, hvad han boede i anden sal, eller hvad så? Ja, så var der Mugabe, han boede så på tredje sal. Og så Jens Jensen, han boede på fjerde sal. Så var der jo så en dag, hvor hele huset døde sammen. Og alle døde, undtagen en. Hvem var det, der overlevede? Jens Jensen, jo. Ja, men hvorfor? Det ved sgu ikke. Det var sgu da fordi, han var på arbejde. Ej, jeg skal indenfor igen. Ja, men ved du hvad? Peter Slat, vi siger tak for i orden. Ja, selv tak. Kan du bare have et seglant?